stadigvæk noget. Ja, hvis det der skal være et rigtigt hus, så mangler der altså noget. Ja. Der mangler en guldfisk. Ja, og en potteplante. En guldfisk og en potteplante. Hun bor i det her hus. Ja, det gør hendes søster også. Ja, hun hedder Kirsten. Kirsten? Det er mig, der hedder Kirsten. Noget skal man jo hedde. Ja, noget skal man hedde. Ja, ja, Vilhelmar og Kirsten. To søstre i et hus. Og så selvfølgelig nogle voksne. Mm. Ja, ja, for de er jo bare børn, de to, Vilhelmar ja. Og Kirsten. Selvfølgelig er der nogle voksne. Ikke? Jo. Ja, heldigvis. Vi er jo bare børn. Pas nu på, at ikke bliver væk i to. Bliver væk, I må aldrig blive væk. Man må ikke blive væk, nej. Forstår I aldrig nogensinde blive væk, væk. I må aldrig blive væk, væk. Forstår I det? Væk, væk. I må aldrig blive væk, væk. Forstår I det? Det er meget vigtigt, at I gør det rigtigt. Det er meget vigtigt, at I ikke bliver væk. Det er meget vigtigt, at I gør det rigtigt. Det er meget vigtigt, at I ikke bliver væk. La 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 la. Tak.
Farligt! Ja, farligt. Først bliver man forgyldet, så bliver man rigtig syg. Og så er det ikke sikkert, at man kan blive rask igen. Det er sådan, det er. Thank you.
Eller også er du blevet til din lille tissemør.
ulvene bor.
Jeg kommer aldrig derop. Det er rigtig farligt, hva'?
Ej, det kan du altså ikke være bekendt.
Jeg æder alle gange inden for mig selv. Hvad er det, du har for det? Det er min natur. Nå, det er din natur. Jamen, det skulle du bare have sagt. Jeg elsker alt det der naturligt. Det gør jeg. Hvad er det, jeg efter mig? Hvad er det? Og jeg er heller ikke efter mig. Og ved du hvad? Altså, hvis du en dag kommer i problemer, så skal du bare komme til mig. Så skal jeg nok klare det og hjælpe dig, ikke? Ja, vi kan jo... Jeg så ikke er ved at hjælpe dig. Ej, tror jeg siger. Jamen altså, er det ikke fantastisk? Jeg elsker naturen. Ja, altså, når du selv kunne lide at komme rundt, så er du jo som sagt... Ej, hvor er det ikke fantastisk. Jeg kender en sang, jeg kan næsten ikke være med at synge af bare naturglæde. Så er du godt sagt. Tak. Bye.
Væk? Inde i borgen, ja.
var det godt, du fandt mig. Ja, det var godt, vi fandt hinanden til sidst. Det er faktisk sjovere at blive fundet. Sjovt? Ja, altså det var også lidt spændende at blive væk, og farligt. Men det er sjovere at blive fundet, eller dejligere i hvert fald. Ja, man kan ikke blive fundet, hvis man ikke først er blevet væk. Nej, man kan ikke blive fundet, hvis ikke man først er blevet væk. Det er sådan, det er. Ja. Og hvis vi skal hjem, så tror jeg, vi skal gå den vej. Hvad så med den vej? Ej. Væk derude. Ha' en dejlig dag. Hej.